Så i 2009, der ringer borgmesteren i Herning til os for at fortælle, at dronningen og prinsen de kommer til byen, og de vil gerne lave en speciel gave til, til hende og ham. Og derfor ringer de til os for at spørge, om jeg kunne tænke mig at designe et ur til dem. Fordi nu brød vi, vi var en herningentisk virksomhed efterhånden, og derfor synes jeg, de, det kunne være lidt fedt, at det var os, der lavede det. Og jeg sagde, jamen det samme, uden overhovedet spørge til tiden eller noget som helst. Ja, selvfølgelig. Det ser man bare ikke nej til sådan en opgave. Fed-fed opgave. Og jeg fandt så ud af, at jeg havde fire måneder til at færdiggøre de to uger her. Og som regel, når man skal lave et svejs fra tegning til prøve, til endnu en prøve, til en tredje prøve måske, til det færdige produkt, så tager det altså helst 10 måneder minimum, for at du har det endelige produkt, og det er, som det skal være i hånden. Så jeg tænkte, fire måneder, okay. Jeg skyndte mig at ringe til Svejs, vores producent, og øh, høre, om de var med på ideen, og høre, om de var med på at hjælpe mig med at udvikle det her rigtig, rigtig hurtigt. Og det var det selvfølgelig, fordi de kunne godt se en idé med det her. Så jeg gik hurtigt i gang med at lave en masse research på kongefamilier, og hvad bare de her smykker, og tøj, og uger, og blev inspireret på den måde. Og jeg skulle ligesom finde ud af, hvad havde de egentlig i forvejen? Prøvede at kigge på en masse billeder, og jeg fandt ud af, at Dronning Margrethe havde et lænkeur i guld, og prins Henrik han havde et rimur i guld. Øhm, jeg vil gerne have de matche sammen, de to ure her. Der skulle selvfølgelig være en masse øh, store diamanter på. Og øh, så fik jeg lov til at bruge deres monogram inde på selve urskiven. Og i kronen, der var med tiden, der var så også indgraveret med deres monogram. Øh, det havde jeg skrevet lidt frem og tilbage med konge. Ikke selve kongefamilien, med der, men deres hjælpere, og øh, havde fået Go til at bruge det. Og det var super fedt, fordi så kunne det virkelig blive personligt til dem, og der findes kun det ene ur, som de så bærer. Og jeg fandt så ja, jeg fik designet de to uger her. Dronningens ur, det blev et remur, hvor hun selv kunne skifte remmen. Det var sådan en ægte krokodillerem med en brun og en sort rem. Og øh, prinsens ur, det blev også et remur med ægte krokodillerem og selvfølgelig en masse diamanter som sagt. Og vi var så, de kom til byen 9. juni, tror jeg, 2009. Og vi fik at vide, at det vi bare for overrækt de uger her, og så var det det, og så var der ikke mere i det. Så okay, fed opgave alligevel. Men vi var så inviteret til middag kl. 1, eller til frokost kl. 1 i kongresscenteret, og jeg skulle så til sidde til bords med dronningen. Borgmesteren her, dronningen her, og så nogle andre her. Og så var der selvfølgelig 200 andre også. Det var en masse runde bruger. Og jeg havde været op på borgmesterkontoret og fået at vide, hvordan jeg skal huske at tiltale hende, deres majestæt, dronningen. Øh, når man, hvis jeg fx skulle spørge hende om, øh, hvad synes øh, deres majestæt, dronningen, hvad synes de om uret? Sådan skal man tale til hende, når man åbner en første samtale. Det skulle jeg nok huske. Og øh, hun kommer jo ind, og vi står af 200 mennesker, og tør ikke at sætte os før. Hun har sat sig, og hun kom og skynder sig hen til mig og... Am, om jeg ikke lige kunne hjælpe hende med at få uret på, fordi dengang op på borgmesterkontoret, hvor de har fået vist urene, så var de virkelig blevet begejstrede, og prins Henrik havde taget sit på med det samme, og vi har fået pressebilleder, hvor han sidder sådan her, og er helt vildt glad, men hun kunne ikke finde ud af at tage det på, fordi det er jo sådan en kliklås, så hun kunne ikke helt finde ud af, hvordan den fungerer, så hun skyndte sig at putte den i håndtasken, fordi hun vidste jo så, at hun skulle til middag senere hen, hvor jeg ville være til stede. Så derfor spurgte hun mig som det første, om jeg lige kunne hjælpe hende med at få ordet på, og så kiggede hun sådan rundt hun kunne godt se, at folk ventede på, at hun skulle sætte sig. Nå, ej, vi må lige sætte os. Og så satte vi os ned, og så, og så det første, jeg siger, det er, du skal bare lige gøre sådan her. Så jeg tænkte, at jeg allerede dus med hende. Perfekt. <går> jeg havde glemt alt om, jeg skulle huske at tiltale hende, der som er i dronningen, men um, hun smilte bare til mig, og så glemte vi alt om det. Men uh, det var lidt pinligt, må man sige, at det første, jeg siger til dronningen, det er du. Æh, men hun var super glad og fortalte, at... Øhm, ja, nej, hun vil gerne vide noget om inspirationen til uret og om, om virksomheden og sådan noget, Så jeg var jo super stolt over, når hun og at tale til mig. Så det var en rigtig, rigtig fed oplevelse. Og så om aftenen var vi inviteret på kongeskibet, Claus og jeg. I, den lå så ikke helt i Herning, men i Aarhus. Og øh, der var vi så inviteret til suppe, og vi tænkte, hvad må en suppe er for noget, om vi skal op og have en lille skål suppe, eller hvad det er. Vi fandt så hurtigt ud af, at det var masser små fine anretninger. Vi kom jo ikke sådan nogle fine steder til daglig, så, øh, så det var jo en kæmpe oplevelse for os, at vi kom derop. Og der skulle man også huske nej til de dronningen, det glemte jeg også alt om, fordi de stod jo klar til at hilse på hende, når man kom op. Og så vi står så der og ude på dækket og inde i dagligstuen, der sidder dronningen og prinsen og snakker med nogle andre gæster. Og vi går i gang med at spise, og så øh, bliver Claus så prikket på skulderen om, at dronningen vil gerne tale med ham. Men, øh, men ikke med mig, for nu havde jeg jo siddet til bords øh, med hende, så nu er det Claus' tur. Øh, nå okay, fint nok. Og, nå okay, fint. Men så kom dronningen så løbet ud på dækket. Nej, nej, Christina skal også med. Og så, Nå, okay. Og så gik vi så ind i deres dagligstue, og vi satte os. Og, øh, jeg skulle godt nok lige holde masken, fordi jeg tror jeg aldrig nogensinde, at jeg har set så, så fint på en stol. Totalt ret og øh, svedetur fuldstændig og meget, meget fin i hans sprog. Øh, så det skulle jeg så lige prøve at holde fokus væk fra at <laughs> kigge på den der rette mand, der sad over for mig. Sådan havde jeg aldrig set ham før, så det var, det var meget sjovt at opleve ham på den måde. Men vi havde 20 minutter sammen med hende, hvor vi... Øh, ja, igen, hun vil gerne høre mere. Hun synes virkelig, det var en spændende iværksætterhistorie, vi kunne fortælle. Og, hun var virkelig oprigtig glad for hendes ur. Hun spurgte, om det kunne lade sig gøre for en beige-rem til hendes ur. hun elskede beige. Så havde jeg snakket lidt om, hvilken beige-farve det skulle være. Og øh, fandt frem til en beige-farve, og så siger hun, sendte jeg så en rempakke med seks forskellige remme, og jeg fik et fint brev til, takkebrev tilbage og sådan noget, Så. Og vi har så efterfølgende set i medierne, at hun faktisk går med uret, og det gør han også. En gang imellem. Så det er jo super, super fedt at vide, at de faktisk bruger øh, det, man selv har været med til at designe. Øhm, og efter de 20 minutter, så øh, skulle vi så over til prinsen og snakke med ham, og ham sad vi med i en hel time, og øh, drak hans eget vin, og som han selv sidder og fortæller, ja, skriver jo, det er noget værd at rævepis, det her, ikke? Og så, ja, det var en det var noget anden oplevelse end at sidde med dronningen, fordi det var sådan en meget, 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 meget sød dame, må man sige. Men hvor prinsen er, kunne man lige så lidt mere tilbage på stolen måske, og, og nyde det lidt mere måske. Øhm, men det var super, super fed øh, oplevelser. Vi fik øh, en del presomtale øh, på det øh, med vores virksomhed med hensyn til urene. Og det er noget, der er guld værd for sådan en lille virksomhed, som, som vi var. Øhm, og bare at præsten overhovedet gider interessere sig for en, det, øh, det har vi sat stor pris på.